Den 9. maj holder vi i Rødekro Cykelklub en helt ny event, 8 timers mountainbike-løb på vores fede, permanente blå rute herude i Hjelmskov. Vi har været i gang i et helt års tid nu, og vi glæder os sindssygt meget til, at I kommer med til at gøre den 9. maj til en stor festdag, en tilbagevendende begivenhed. Vi har en super fed rute, 9 km rundt, 90% single tracks, 300 højdemeter. Nogle vil nok synes, at ruten er teknisk vanskelig, fordi at der er mange rødder. Der er også nogle udfordrende nedkørsler, men vi har sørget for, at der også er chicken runs, så dem, som ikke er så vilde med de stejle nedkørsler, har mulighed for at vælge en alternativ rute. Og så ikke mindst, så har vi jo fået simpelthen et scoop. Vi har fået Michael Rasmussen, alias Kyllingen, til at komme herned og være med til at starte vores løb op og køre med på ruten i et stykke tid. Det glæder vi os rigtig meget til, så har du ambitioner om at køre stærkt og se, om du kan slå en tidligere MTB-verdensmester, så kom med. Tag dine klubkammerater med. 8 timer, fedt expo-område, masser af mennesker, masser af stemning, godt arrangeret, håber vi. Vi har styr på det hele, tror vi. Så kom, meld til inde på vores hjemmeside, så er vi klar til at tage imod dig og dine klubkammerater. Sådan. Det var det, det skulle til. Nej.